alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Mathilde med. Hej. Og hende har jeg også set før på min kanal. Og vi skal lave sådan en raket, som der kan skyde ting. For eksempel sådan en her, så tager man den her, og så skyder man den, og så kan den så gøre det. Så det er sådan en, man kan tage med til nytårsaften og skyde. Og det man skal bruge til den er en ballon, gaffatape, en toiletrulle og en saks. Så man tager sin ballon og klipper lidt af enden af her. Sådan her. Cirka. Man kan altid klippe mere af, hvis det er. Og det vigtige er, at man ikke klipper for meget af. Og så tager man så toiletrullen her, og så denne her putter man den ovenpå. Sådan der. Sådan her. Cirka. Så skal der bindes knude på den her ende. Det kan man lige gøre nu eller efter. Det gør vi efter. Ja. Så når man har gjort det her, så tager man så gaffatapen. Og sin saks igen. Ja, den er meget små på. Og man skal bare bruge et stykke, så man kan få det rundt om. Så cirka sådan her. Så skal man lige huske at have den her oppe. Sådan så den ikke bliver limet fast. Sådan så den ikke bliver limet fast. Ja, det er meget vigtigt. Og så vi mangler lige et lille stykke. Så der kan man lige klippe et lille ekstra stykke. Ja. Så det gør vi lige her. Sådan. Så er det så kommet hele vejen rundt. Og nu er det så den der. Så skal man binde en knude på enden af den. Ja, sådan her. Hvis jeg kan. Ups. Ja. Når vi får lige bindet knude på den. Jeg har fået bundet nogle knude på, og man kan også give den lidt farve, så det gør vi nu. Okay, så nu er vi blevet færdige med den. Den ser så sådan her ud. Ja, man bestemmer jo helt selv, om man vil give noget farve, men nu vil vi lige teste den af. Så nu vil jeg prøve at skyde med. Sådan. Vi vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Hej hej!